Løjse Folkestation. Kriterier. Og i dag skal vi spille Arctic Combat, og det er den samme bane. Altså, og ja. Og jeg har lige kommet de næste dem, som jeg skrev i den anden video. I beskrivelsen. Og det er... Jeg lægger. Jeg er ikke vant til det her. Jeg skal lige øve lidt med det. Ellers skifter jeg bare til min P90. Jeg er ikke vant til det her kun. Jeg ved ikke, hvordan jeg kan blive vant til det her kun. Men det lærer jeg. Klokken 17. Nej, jeg skal bare lave. Og vi skyder! Vi skyder totalt. Og ja, vi fik nogen, vi får nogen. Der. Jeg dræber, wow, ham her, der er lige ved siden af mig. Nej, nu har jeg flere skud til den. Kom så. Dikkel, vi skyder! Det er bedre, jeg laver. Når jeg sigter, så er det lettere at dræbe dem. Jeg får næsten ingen kills. Nej, nu har jeg heller ikke flere skud til den. Jeg får et eller andet godt. Hvad er det for en gun? Ja. Op i det! Nej. Og så rammer jeg engang med min RPG. Nej. Og det er stadigvæk den samme dag. Jeg har optaget 3 videoer nu. Og vi går tilbage. Vi smutter! Vi tækker. Wow. Jeg får bare totalt chok. Og de kommer bare alle. Nej. Killervogn. Når den her video er færdig, så skifter jeg til min P90 igen. Fordi det er bedst med. Den er P90. Jeg kan ikke noget andet end min P90. Jeg er bare totalt vant til det. Hvor skyder de mig? Hvor er det, de skyder mig? Nej, så kommer de for siden. Den kommer overalt. Hjælp mig! Jeg råbte hjælp mig. Jeg skal ramte ham. Vi reloader lige. Og vi skyder ham der fyren der. Og vi skyder ham der. Og vi skyder alle andre fyrene. Fyrene! Så man kan ikke bruge smoke grenade på bots. Ja, de kan godt se igennem smoke grenade. Og nu har de valgt sådan... jeg fik ikke last kill. Jeg knifer dig! Og alle de andre... Færdig! Færdig! Stop!